Swear your love is ecstasy. Get high when you're next to me. I'm in the clouds. Your touch is my remedy. Lose all of my sanity. I love the sound when you tell me I'm the only one. Way you got me feeling makes me come undone. Baby, you make it look easy. At the top, but you come meet me. Rise and shining like the sun. You're the coffee in my cup. Couldn't never get enough of your love. Taking me Har du mad med? Det har jeg. Ej, hvor lækkert. Jeg er så sulten. Hvad? Har du spist? Nej, jeg har ikke rigtig fået noget at spise i dag. Hvad har du lavet i dag? Jeg har bare prøvet at arbejde på den koreografi, som jeg skal bruge til min audition. Hvad med dig? Hvad har du lavet? Jeg har været på arbejde. Har du haft en god dag? Ja. Yeah. Det har været ganske okay. Meget det samme. Det Det lyder har ikke jo. været så travlt, men det har været okay. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er selvkritisk, eller hvad det er, men det er som om, at jeg ikke kan få mit udtryk frem i koreografien. Og det irriterer mig virkelig meget. Det er jo også bare en hobby, kan man sige, ikke? Det er ikke min hobby. Nej, men hvad vil du så kalde det? Dans? Dans? Ja. Jeg skal være professionel danser. Tænker du ikke, at du på et tidspunkt skal have det rigtige arbejde? Hvad mener du? Det er da det, jeg prøver på nu. Det er lidt af en hobby, ikke? Altså, du kan jo ikke leve af bare at danse. Det kan jeg jo godt, hvis jeg bliver optaget. Men hvad har du så tænkt dig, når du på et tidspunkt ikke kan danse længere? Lære andre at danse, eller koreografere, eller der er der masser af muligheder. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke kan respektere, at det er et rigtigt arbejde, og det er det, jeg gerne vil. Er det eneste, du laver, ikke bare hoppe rundt? Altså, jeg forstår ikke, hvad du vil have ud af det. Jeg vil gerne kunne udøve min kunst og dygtiggøre mig og Men er det ikke bare en hobby? Det er ikke en hobby, hvis jeg rejser væk for at komme på et akademi. Jeg forstår bare ikke. Du hopper rundt her hver dag. Du laver ikke noget. Altså, i det mindste, så har jeg et rigtigt arbejde. Du er manager i Netto. Ja, men i det mindste, så er det mig, der har en indkomst. Hey. Hvorfor går du bare? Du kan ikke gå, hver gang vi skal snakke om det her. Hvad mere vil snakke om? Vi bliver nødt til at snakke om det. Hvad er det, vi skal snakke om? Altså, hvis du bliver her sammen med mig, så kan vi finde dig et rigtigt arbejde. Og Stop nu med at sige det rigtige arbejde. Det er et rigtigt arbejde. det er det jo ikke. Det er det jo ikke. Jo. Hvis jeg får penge for det, er det vel et rigtigt arbejde. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke vil have, at jeg gør det, jeg er glad for. Hvorfor vil du ikke blive her? Altså, jeg ved godt, det er mig, der kommer hjem hver dag og henter mad og sørger for alle de huslige pligter herhjemme. Ikke? Nej, nu synes jeg, du strammer den. Hvad laver du? Du danser rundt hver dag, uden at lave en skid. I det mindste, så går jeg på arbejde. Et rigtigt arbejde. Ikke? Det er det her, jeg kan. Det er det her, jeg vil. Jeg vil danse, og jeg vil udtrykke mig selv. Og jeg kan være let, og jeg kan være
fin, og jeg kan være hård, og jeg kan være skarp, jeg kan være blød, og jeg kan være feminin, og jeg kan være maskulin. Ja. Jeg forstår bare ikke, hvorfor du ikke kan respektere, at det er det her, jeg gerne vil. Det er jo ikke, fordi jeg ikke respekterer det. Det gør du ikke. Men jeg tror bare ikke, jeg forstår det. Ikke? Altså. Men det er som om, det bare ikke giver mening for mig. Men det giver mening for mig. Hvad er det, der giver mening ved det?